Første tirsdag i hver måned mødes ca. 10 ordblinde til IT-café i Silkeborg. Her hjælper man hinanden og deler erfaring. Aldersgruppen er fra 18 til langt over 70 år. Nogle kommer selv, nogle har børnene med, og nogle har taget en god ven med. IT-caféen er kommet her til AOF på grund af, at jeg synes, at vi skulle have noget, som ordblinde de manglede. Det var, at vi kunne dele erfaringer med hinanden. Jeg har fundet hjælp til mine piger, som er ordblinde. Sofie er meget ordblind, som sidder her, og har en datter på 18, der er noget ordblind, og jeg er selv en del ordblind. Alt skal jo hentes i dag på en computer og via apps og så videre. Og der er enormt mange muligheder, som man ikke får at vide, hvis man ikke kommer afsted som her. Det, der foregår her, det er jo meget mere uformelt end ellers. Altså folk, de kommer, hvis de har et specifikt problem, for eksempel en ny iPhone, man skal vide, hvordan man bruger. Eller også så kommer man bare for at blive inspireret af andre, eller for at snakke med andre, der også er ordblinde. Jeg er 14 år, og jeg går i 7. klasse, og det er ikke altid, man sådan har ressourcerne op på skolerne til at kan hjælpe nok. Så her kan jeg få en masse sådan hjælpemidler til, at jeg kan klare en normal undervisning bedre, end jeg kan uden mine hjælpemidler. Og så lærer man flere herop, fordi folk kommer med dem, de nu har, og så kan man sådan komme med nogle forskellige om, at når den her synes jeg er bedre end den, og så kan man prøve lidt af hver. Det er rigtig meget ordblinde til ordblinde, det her. Og det jeg ikke ved, det lærer jeg faktisk også her, for jeg bliver også inspireret rigtig meget af, at der kommer nogen, der fortæller mig, har du set den her app, har du set den her app? Så det er godt både for kursisterne og også for lærere. Jeg vil gerne anbefale det til andre steder, fordi jeg har fået meget ud af det.